Her har vi en maskine til familien, der ønsker den bedste kvalitet og bedste ydeevne. Maskinen er til integration og har alle de programmer, man kunne ønske, og alle de funktioner, man kan putte i en opvaskemaskine. Ved det, at den er til integration, betyder det, at der ikke medfølger en låge til at putte på, men der medfølger beslag, skruer og en skabelon, som du sætter på din egen låge for at finde ud af, hvor du skruer skruerne i og sætter beslaget på, så du derefter kan sætte det på selve maskinen. Maskinen er en knock to open, det vil sige, at du behøver ikke at have et håndtag eller noget greb på den låge, du putter på. Du skal bare banke på lågen. Det, der er med maskinen her, er, at al betjening, netop fordi den har knock to open, det foregår her i toppen. Maskinen har en kapacitet af 14 kuverter, hvilket vi også ser her i den nederste kur, der er rigtig god plads. Den har sådan set alle de ting, man kunne ønske sig. Den har nedfældbar flaskeholder eller til en babyflaske eller en vase, og nedfældbar tallerkenrækker. Her kan man se, at der er masser af plads til mange tallerkener. Man kan også fjerne den her hele tallerkenrækken her. Man kan simpelthen gøre det hele fladt, så der er mulighed for at lægge en stor wokgryde, eller hvis man har haft et kæmpestort fad i ovnen, eller bagt en kage eller en springform. Derudover så er der mange forskellige features her omkring, og læg igen mærke til, at det er en høj og stabil kurv, så der er mulighed for at stille ting opad eller skærebrætter osv. Herover er der yderligere, hvis du har mange glas, så er det muligt, netop når kurven bliver flad, at du kan stille de høje glas heropad, og de hviler. Og det kan du sådan set gøre fra begge sider og lægge bestik osv. Går vi til den mellemste kurv, så ser vi igen, at der er mulighed for vinglas, og der er igen de her justerbare rækker, hvor du kan stille kopper og så videre. Du kan lægge tallerkenrækken ned her. Og igen herover er der to niveauer. Den lille, hvor du eventuelt kan have æggebæger, og gør du den lidt større, så er der mulighed for kopper og så videre. Du kan justere kurven her i tre højder, alt afhængig af hvad du har nederst, om det er noget højt eller du har høje glas i den række her. Tager vi den øverste kurv, så er det det man kalder en 3D bestikbakke. Det vil sige, at alt afhængig af, hvad du har for neden, om du har høje glas, så kan du føre kurven hen her, og så kan glassen stikke op, eller hvis du har et skærebræt i kurven nedenunder, så er der også mulighed for at have den til at stikke op her. Du har mulighed for at have knive til at ligge, eller små teskeer og en masse bestik. Du kan også, hvis du har brugt nogle store remedier under kogningen af sup osv., så kan du lægge den ned her, og så kan du lige stilleføre den ind her. Derudover er det værd at bemærke, at maskinen har 4 LED-lys, så du har et rigtig fint og godt overblik inde i maskinen. Maskinen her er den bedste energiklasse, det er en A++++, og den har et meget lavt lydniveau. Det er helt nede på 41 decibel. Når vi taler sammen her, så er det et lydniveau på 60 decibel. Derudover så bruger den meget lidt vand. Den kan bruge op til 10 liter vand per vask. Dog, hvis du benytter autoprogrammet, så kan den bruge helt ned til 6,5 liter. Maskinen har 10 programmer. Den er let betjenelig. Det er bare tændmaskinen. Vælg et program, vælg et tilvalg, og derefter starter du. Noget, der er værd at tage med, det er, at du sparer yderligere 40% i strøm, hvis det er sådan, du har varmvandstilslutning. Noget af det, jeg har lyst til at trække frem her, det er blandt andet auto. Automatic, det klarer det meste af blandet service fra en familie med en travl hverdag, og maskinen sørger for at vaske det hele rent. Derudover er der også, hvis vi tager ned til de specielle programmer, hygiejneprogrammet. Det er til sutteflasker, skærebræt osv. Det bliver helt bakteriefri og særlig ren. Derudover så er der alverdens kortprogrammer. Kort 40, intensiv 75 og andre kortprogrammer. Der er også tilvalg af ekstra programmer. Blandt andet så er der mulighed for tidsforskudt start, så den fx kan vaske op om natten, mens du sover, eller hvis du ønsker, at den skal vaske et par timer, før du kommer hjem, så du kan tømme en helt ny maskinefuld opvask. Derudover så har maskinen det, der kaldes auto-open. Det betyder, at den sikrer tørring også af plads ved en automatisk åbning af døren til slut af tørringen. Maskinen overholder standardmålene, men lige tjek målene hjemme hos dig under bordpladen, inden du køber maskinen, så er du sikker på, at den kan være der. Det der er at sige, det er, at det er en rigtig god maskine. Den er faktisk det bedste, du får. Den har meget lavt energi- og vandforbrug, og det er til en familie, der vasker rigtig meget op.
Har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at vende tilbage til os.